What? What? Hvorfor den kan man snor? Skal jeg sige, hvad det handler om, Aki? Ja. Det handler om sådan, at det er tæt på at være doors. Så skal man finde den rigtige dør og finde nøglerne, ikke? Og så skal man... og så er der den... Så hvis nu man bliver fanget, så kravler man på jorden, og så er der sådan en ting, som der... Når der går nogle sekunder, så lader så man ude. Og så skal man gentage nogle døre, hvis nu den er der. Og så hvis nu man kravler... og hvis nu man kravler, så er der en, der skal prøve at tage en op og carry et sted hen, hvor der ikke er nogen monster. Og så skal de hive en. Okay. Så du måske prøve at fjerne lidt fra loftet. Jeg tror ikke, jeg ved det. Måske er det... Kan du se den der grå blok, ligesom den ude på, der er sådan der inde. Kan du prøve at fjerne den? Der sker ikke noget, når jeg prøver. Ellers, ja. Jeg tror, det er en. Nope. Ellers så prøv det helt. Okay. Det sker ikke noget, når jeg trykker. Jeg kan med andre ting. Prøv at zoome helt den så. Vi kan også bare prøve at delete det hele, og så bare... Okay. Så gør vi det. Det kommer til at tage en tid, når jeg kan prøve. Jeg skal bare spamme. Jeg skal ud herfra. Jeg får nogle nøgle. Hvad bruger du nøglen til? Et spil. Den er her. Sådan der, det er de to sidste. Kan du godt lide at spille? Ja. Hvis nu man åbner dør, som god blok til vores grund i hvert fald. Har du egentlig de der røde Leon blocks? Ja, den har jeg 20 af. Okay, den kan vi bruge til det inderste, fordi... Ja. Eller til platformen. Den første platform. Fordi de er ret stærke, tror jeg. Ja, så sætter jeg lige et par stykker. Du bestemmer bare, hvor store de skal være. Nej. Aki, hvis man åbner den forkerte dør, så kommer der et monster ud af døren. Ja, og det skal man virkelig ikke have. Og man skal prøve at gemme sig så højt som muligt. Shit. Jeg tror, den har opdaget, hvor du er. Nu skal jeg prøve at komme ud herfra. Det var alle mine. Det kan være, at døren skal være her, fordi det er den. Fordi jeg tror, det passer lige præcist her. Har du nogen? Ja, jeg har den her. Altså nogle røde blokke? Nope, det er kun min. Okay. Så kan jeg bare lige prøve at se, efter nogle andre blokke, jeg har det gode. Okay, jeg begynder at blive en forcevæggen her. Okay. Lidt døren. Jeg tror lige, at jeg vender døren om, sådan, så den åbner op udad. Så det er nemmere at lukke.
Mm. Nej. Det bliver en chunkies. Ja. Jeg vil force bare tage lidt. Jeg sætter lige motoren her. Der. Ja, du kan bare bygge udenom den. Okay, 6 blokke tilbage. Så bliver den også bestøttet lidt. Mm. Der er masser af blokke tilbage. Ja. Det kan være, hvis det sætter en til dør uden på den her inverter eller sådan noget. Ja. Jeg sætter nogle emergency sæder rundt omkring. Ja. Så man falder af. Især på siderne. Ja.
Jeg skal bare lige høre, hvilken jeg gerne vil have. Så man køber dem. Sådan, skal jeg have? Eller? Jeg køber dem ikke. Det er bare om det skal være bedre. Det blev lidt kuligt, så lige fordi. Hvad? Jeg siger det til dig. Det er det her. Har du ikke eneste hjørnedør, som du kan sætte her? Ja, jeg har et par stykker. De er nu i gang med at sætte ting på hjørnerne. Ja. Det er også vigtigt. Jeg tror, jeg har brugt i hvert fald over 100 blocks nu. Hvor skal, når jeg sætter bare døren foran den der? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lavet et bord herinde. Kan du godt lukke døren igen? Eller bare jeg kan åbne den? Ja, Eller dig, der åbne døren? det tror jeg ikke. Okay, jeg skal bare lige sætte noget foran. Så der er 2 døre. Og nu kan jeg ikke lukke metaldøren igen. Nå. Så lige nu også. Jeg built a boat for treasure. Men man kan lukke den herfra, tror jeg. Der er lidt af den, der stikker ud her. Jeg kan bare sætte nye. Sådan der. Den stikker lidt ud her i hjørnet. Ja. Nu vil jeg også lidt ekstra protection. Der er også en herovre, som man kan lukke. Men har du ikke nogen af de der luksusstævnestole eller sådan noget, du kan sætte her? Nogle af de der passagerstole? Ja, jeg har sådan en der, men jeg har også... Jeg sidder. Jeg prøver simpelthen ikke at få plads. Jeg bliver ikke se, hvor stor den er. Jeg kan bare rykke bordet lidt. Ja, nej. Jeg er for sikker plads. Bare sæt den. Sådan der. Ja. Kongestol. Det er dejligt. Prøv at se. Jeg kan sætte sådan et stort flag. Sådan der. Og... Jeg er i hvert fald klar. Jeg har brugt alle mine blocks nu. Jeg sidder over 100 tilbage. Jeg saver den her som min jail. Jeg gemmer også den her. Prison thing. Save. Yes. Holy moly. Jeg tænker, vi er klar. Okay, du tager bare luk yderdørene. Ja. Det skal jeg nok. Og så den sidste kan man lukke herindefra. Ja, sådan der. Nice. Wow. Okay. Ikke dårligt. Kom jeg til at hoppe op? Ja, jeg kom til at hoppe op. Ups. Sådan. Vi overlever sikkert. Kan du styre den? Nej, den er for stor. Den er for tung.
Så skulle vi nok have... Har du en ekstra motor i det? Ja. Okay, så kan vi nok sætte 2 på, og så kan vi bare... Ja. Jeg tror alligevel, vi vinder. Ja. Hvorfor der var en ballon der? Ups. Ja, så var det kønt. Hold da op. Jeg tror nok, vi kan klare det her. Ja. Det bedste er, at man kan gå skridt rundt herinde. Okay, man. Nice. Vi spiser. Vi kan ikke lukke det. Luk den. Jeg kan ikke lukke det. Den der. Jeg lukkede den. Måske kan jeg gøre det. Ja. No. Jeg ser den godt så. Sådan der. Kongeskud. Hold da op. Det er en mushroom biome. Okay, lad os lige prøve at lukke dem, og så åbne dem så hurtigt vi kan. 3, 2, 1. Bare rolig, jeg har gemt den her. Man kan se stikke kigge, men man kan altid lave sådan noget. Og jeg tror, den der dør var lige blevet åbnet. Sådan der. Det var der tomatoer. Vent, vi kommer op på land. Wait, what? Jeg håber ikke, at vi går brænder her. Jeg tænker, det her er en del af banen. Er det jo Roblox egyptiske tegn? Det er fordi, de har fået Roblox som en af de egyptiske tegn. Det er crazy det her. Nå, den her næste her kan jeg godt huske. Den irriterende. De der aliens, de skyder, hvis jeg husker rigtigt. Ja. What? De er større sygt meget. Nu skal have de slået vores døre. Det er noget at give i stykker. Nå, det var bare en af trappe. Det er bare trappeblokken, der går i stykker. Okay. Jeg tror, at kisterne er okay, ingen af dørene kan vi, eller hvad? Det er den ene dør, det kan vi stykker. Nej. Det er stadig 3 døre tilbage. Nej. Motoren er ikke lige. Ja. Men det var lidt fint. Vi kunne ikke rigtig bruge den ved starten af. Vi skal have det blå på den. Vi styrer ind i de her ting. What det så? Det gjorde meget damage. Der er stadig en til. En til hvad? Gulvet er væk. Men hvad? What? Nej, nej. Du er live. Nej. Hold op, det spiste bare væk fra gulvet. Hjælp! Min kongestol sidder fast i loftet. Eller han sidder fast i væggen. Nej! Hold da op. De spiste bare væk. 56. Ikke dårligt. Jeg loader den lige igen. Ja. Prison thing. Load. Jeg kan prøve at sætte lidt måske under båden lidt mere. Ja, kan man bevæge den op? Havde du en til motor? Ja. Kan du så sætte den herover? Ja. Sådan lige her. Yeah. Okay. Sådan så den stikker lidt ned i havet, sådan så den kan. Sådan der er sat en. Og så kan du måske også åbne dagligt. Så er der sådan 2 af de her. Ja. Fordi det er nemlig et ægte face lige nu.
Sætter lidt mere... Eller sætter lidt mere Okay, på hjørnerne. Du kan godt åbne døren til mig. Okay. Sådan der. Det var lidt 3 døre. Ja, 4 faktisk. Det er også trædøren. Jeg tror, jeg fik nogle kister, som jeg kan sætte under min stol. Jeg skal sætte en ultimativ gamerstol. Nej. Jeg sætter lige noget protection over dørene, hvis du der falder ting ned. Ja. Så jeg er klar. Fordi jeg brugte al min blocks. Jeg sætter lige lidt mere under gulvet. Ja. Finder lige nogle gode blocks. Den har jeg 39 af. Jeg slår lige... Har du x-ray? Man kan kigge under jorden. Minecraft X-ray hack. Nu kan jeg nemt find diamonds. Jeg har alligevel også det med high ground, så det kan jeg også. Jeg ved ikke, om den her motor kan connecte til den her telefon. Mit hoved er oppe i loftet. Jeg kister med de fylder faktisk. Okay, jeg gemmer lige igen. Sådan der. Så gør jeg lige ind. Så lukker jeg lige dørene. Ups. Den lukker jeg lige igen. Så lukker jeg faktisk. Yep. Tænker jeg bare det. Problemet er, at den What? Den stopper vi. Hjælp. What, vi er hurtige. Det ligner en man skulle lige til at sige en lort. Prøv at zoome helt den og kigge under min stol. Prøv at se, lad os se mig ind. Så fokuserer vi bare på den her kiste. Det er mit hoved, Hvad er det, vi spiller? Kongestolen sacrifices the universe.
Den her kongeslo er faktisk ret god, fordi den hænger meget fast i selve båden. Min gamerstol er også indbygget. Så et moderne indbygget gamerstol. Mm. De der krokodiller der, de var meget farlige. Ja. Jeg synes, det er så lidt. Jeg tror ikke, vi kan lukke. Jeg kan prøve at lukke den. Sådan der. Hvis David kommer på et tidspunkt, så skal jeg flytte det. Mm. Så der er vi ved det Roblox i Egypten.